Vi har en lille føljeton her i Hængepartiet. Ja. Den hedder Sex i Sommerlandet, og det var en radioserie i 1980 på P4. Poul Nesgaard, han er ude og snakke med nogle unge mennesker i Hirtshals, og han møder blandt andet de der 16-17-årige Brian, Flemming og Jimmy. Nå, er de på knallertferie? Jamen, jeg ved det melder historien ikke noget om, hvordan han har mødt dem. Jeg tror, de bor der. Nå, okay. Ja, det er min fornemmelse. Ja. Fordi de virker bare meget indfødte, eller hvad man kalder sådan noget. Ja. I det første klip, der har de unge mennesker været inde og se en pornofilm. Jeg synes, det var noget lort. De skulle der vise nogle ordentlige billeder. Ja, man så ingenting. Hvad tænker du? Ja, man så ikke noget samleje eller sådan noget. Det var trælse. Der var heller ikke til at forstå noget. Der var ikke ordentlig tekst. Jeg synes, det var røvkedeligt. Der er ikke sådan rigtig noget vist sådan ung sex. Sådan bare dreng og pige. Det var altid noget med voksen mænd eller voksen dame. Hvis man går ned og ser pornofilm og betaler penge for, så vil man også gerne se noget porno. I stedet for det her halvnøgen. Prøv at høre. Fuck smagsdommerne, det er en rigtig anmeldelse. Ja, det er det da. Ja. Det er halvnøgen. Det gider man ikke i Hirtshals. Nej. De snakker også om at score, og det har de 16-årige gutter selvfølgelig også en mening om. Jeg skulle lige lade hvor jeg knæpper. Bare for at overstå. Nej, ikke altid. Der vil jeg sgu gerne hjem og ind seng. Det sådan er livet, sådan, når man er i byen. Sådan. Der er noget, vi ror på nede i Lønstrup. Så tager den en aften, der er den altså sikker ved ens aften. Det er ikke for at prale nogen ting. De der små piger på 14-15 år, jeg tror ikke, du finder en, der er jomfru på 15 år nu om det. Simpelthen, de vil hele bundet, bare de får øl. Så går de i byen uden penge, men så bare giv dem et par bajer, så er den sikker. Så er den sikker. Ja. Han har luren. Ja. Det var 1980, og sådan fungerer det muligvis stadigvæk derude. Ja. Men de sidder jo også og kigger i sådan et lille pornoblad og besvarer nogle af de spørgsmål, der er inde i bladet om intimsfære-livet. Det synes jeg, vi skal høre lidt. Hvordan skal din partner være i sengen, før du føler mest vellyst? Meget aggressiv. Hun er meget... Hun er med på dine idéer. Hun er med på den værste. Også den med et alterlys proppet i anus. Ja, det er nok sikkert. Det vil jeg i hvert fald holde på. Ej, jeg vil hellere tage bæren. Ej, det tager sgu sikkert. Det er i hvert fald rigtigt. Ej, bæren. Jeg tager sig. Det er godt nok. Der er vi jo enige. Der er de ikke enige. Der er vi jo enige. Men jeg kan sige, det kan godt være, at de skulle åbne skolebøgerne lidt også. De kommer ikke sådan helt igennem den tekst der uden. Ej, men de er også kun 16-17. Jo, bevares. Og det er nogle ret heftige ord, man skal igennem. Men den sidste... Hvad var det? Alterlys? Ja, godt videre. Ja. Den sidste lille godbid i vores føljeton, den kommer her. Hvad får en 69 dig til at tænke på? Det må være en ny skotsk whisky. En kedelig tid lige efter folkepensionen. Det er mest våde og krydrede kys, du kan komme i tanke om. Der tager jeg seeren i hvert fald. Jeg synes, det er godt, men det... Og hun synes også, det er godt, ikke? Det er den, jeg synes, der er bedst af dem alle sammen. Der... Før hun ikke bider strengen. Hvad for noget? Ja. Jeg synes altså, at det er nogle virkelig, virkelig seje unge fyre fra 1980 i Hirtshals. Jeg kunne bare godt tænke mig, at snakke med dem i dag. Altså, så hvis du sidder derude og kender enten Brian, Flemming eller Jimmy, så kunne du lige sende os en sms. Hvor er de fra? Står der? Hirtshals. Hirtshals? Ja. Men de må være der stadig.